Hej! Natur, naturen, klimaet. Det ord vi alle sammen har hørt i skolen, i radioen og i skumle hjørner af danske varehuse. Lad mig lige ridse problematikken op. Kloden bliver varmere, og vandstanden stiger. Miljøet ændrer sig, så vi ikke kan finde ud af det længere. Og det hele går rabundus. Og det er så vi mennesker. Det er så CO2's skyld. Og altså, jeg har det bare sådan, hvad blev der af fræren? Hvad blev der af hullet i ozonlaget? Det var da mega inden, da jeg var barn, det der hul. Og nu er der så kommet noget nyt, UV-tal. Så lukker vi lige hullet med solcreme. Og det vil jeg bare lige sige, det kan I ikke spise mig af med. Det kan jeg godt sige. Og jeg har det sådan nu, jeg er træt af at høre om klimaet. Klima. Jeg har slugt for meget CO2. Altså, jorden går ikke under af klimaforandringer. Der er stadigvæk liv, der kan leve her. For eksempel biler. Ja. Men okay. Vi har alle sammen hver vores lille del af naturen at tage vare på. Og det må jeg sige, det gør jeg også. Jeg har den her plante, som jeg passer i medgang og modgang. Og og planter, de opsuger jo eller opfanger CO2, så det er jo godt nok. Så ja, jeg kan hjælpe ved at redde min lille verden. Så tilbage er det bare at sige, do not ask what you can do for the earth, but what the earth can do for you. Moo, moo, moo.